Jeg hedder Tue Trinka, og jeg er en af medejerne af Rumble Sports. Vi driver til den her klub, som er en, et sted, hvor der er plads til alle. Et sted, hvor der er plads både til motionister, men selvfølgelig også det, vi nok er mest kendt for. Eliteudøverne, fighterne, de professionelle profiler, som gør det rigtig godt, både nationalt og internationalt. Hvis jeg skal beskrive de folk, der træner Rumble Sports, så vil jeg sige, at det er søde, rare mennesker, almindelige familiemennesker, søde, unge mennesker, som er på vej fremad. Nogle er ambitiøse, nogle er bare kommet for at komme lidt bedre form, nogle vil gerne snuse til kampsport og se, hvad det er for noget. Nogle er store MMA-fans, men vil egentlig ikke rigtig tage skridt ud og kæmpe, men synes bare, det er sjovt, og vi har et rigtig supert miljø. Vi har efterhånden en 10 professionelle kæmper i Rumble Sports. Vi har en række amatører, som også er på vej frem. Hvis man kigger på vores succesrate, siden vi startede klubben Rumble Sports, så er den vel ganske unik på den måde, vi stort set vinder alt. Vi taber selvfølgelig kampe her, og der jeg mener det sidste to års tid, at vi tabte en enkelt kamp, og det var Mads Nielsens UFC-debut. Fordi vores elitefighter igen og igen leverer de præstationer, som det gør, og ofte vinder på ganske brutal måde, så er der mange udefra, der tror, at vi har et hårdt miljø i klubben, hvor det kræver ligesom en vis styrke og en vis mentalitet for at kunne være med i den daglige træning. Men tværtimod, så er det helt omvendt. Vi har et helt åbent miljø, hvor der netop er plads til sjov og ballade, og folk har det sjovt. Jeg kommer selv fra boksemiljøet, og jeg oplevede et meget hårdt miljø i mange bokseklubber. Dels bare den sociale omgangstone, men også selvfølgelig måden, man træner på, måden man sparer på, hvor det er meget hårdt. Hvor vi nok har en lidt anden tilgang. Jeg har snakket om det før, men der er mange klubber, der har den der indstilling med, at winners don't quit, og quitters don't win. Hvilket jeg egentlig synes er noget pis, fordi jeg synes ikke, det er sådan, det hænger sammen. Man skal selvfølgelig træne hårdt, og det er vigtigt, at man er i god form og træner målrettet. Det er også vigtigt, at man har det godt, og det er vigtigt, at man har det sjovt, og det er vigtigt, at der bliver taget hensyn til træning. Derfor har vi en sparringsmentalitet, som nok er lidt unik i forhold til, hvad man finder i andre klubber. I det intensiteten er ret høj, det vil sige, at man laver meget, og det man laver, det gør man hurtigt, men man holder tilbage på slagstyrken, slagkraften og nedtagning osv. Man passer på hinanden. Og det vil sige, at vi har et miljø, hvor folk tør arbejde. Folk tør simpelthen gå ind og arbejde med de teknikker og de værktøjer, de arbejder med til træning rent sådan teknisk. Og hvis de får nogle nye værktøjer, de skal arbejde med, hvad er det, et specielt spark eller et slag, nogle bestemte parader eller et eller andet, så skal de gå ind i sparring med folk, som er meget bedre end sig selv, og ture teste af og lege med det, fordi hvis de laver en fejl, så bliver de ikke straffet hårdt. Og det er nok det allervigtigste for mig, og det er jeg allermest stolt af. Det er det miljø, vi har i Rumble Sports, hvor der er plads til alle, og alle kan komme og give den gas, og er det sjovt uanset, om man er motionist, man er nybegynder, eller man er top elite fighter.